endnu en video. Igen. På min kanal. Hej YouTube. Mit navn er Simon. Efter ham. Eller også kaldt som XFDMC. Og så er Anders. Også kendt som AND 2008. Ja, efter ham her. Og vi efter ham der. Efter ham. Kan du efter? Fire! I skal lave fire! Fire! Nu har vi en hund. Asshole! Fire! I må ikke gå rundt og sige det derovre. Hvad? Asshole. Ja, det må ikke gå rundt og sige. Hvorfor? Det betyder røvhul. Asshole! Fanden. Nå, Simon, du skal lige hjælpe mig med noget. Hvad? Har du sat et hoveder? Ja. Det er jo lort for fanden, det også. Det kom lige ud fra asholen. Du må stadig ikke sige det ord. Er vi i gang med at lave en video? Ja, det er vi. Så hvorfor har vi så lige sagt? Hallo, hold nu op! Det er jo ligesom Simon. Hun ligesom lige ødelagt hele... vi skulle bruge, når der kom kunder, ikke også? Okay, jeg skal nok bygge den op igen. Det er ligesom når der skal komme kunder. Så skal de stå her. Simon! Simon, hvorfor har du nu bygget den væk? Holy crap, det. Jeg er ligeglad. Det er et stort hus. Jeg er da ligeglad. Nej, det er sådan, at har vi ikke også et hus? Hvad? Vi har da også et hus, så vi skal sådan have en indgang. Hvorfor fortæller jeg nu et skilt? Jeg er rigtig forkølet. Vi skal se den store kæmper i dag. Ej, ikke den store venlige kæmper, jeg overgår ikke det. Er der nogen, der har set den, så må I gerne skrive det nede i beskrivelsen. Eller skuffet. I ved godt, hvad jeg mener. Der må I gerne skrive, om I har set filmen. Det har jeg ikke. Boom! Har I folken, så I... Ej, ikke se sådan der, ikke se sådan der. Hvad skal jeg så sige? YouTube. Hvad? YouTube. Du skal sige hej YouTube. Det hedder YouTube. Hej YouTube. Hvis I har set den hemmelige opskrift. Det så vi i skolen i dag. Ja, vi går i skole i andre går i anden klasse. NC. NC. Men I ved, I kender nok som det kun. I kender nok som det er kun A og B. Ja, verdens bedste klasser. Hvad? Simon? Ja. I hurtigt bad. Ja, han skal lige i bad, så viser jeg bare lige rundt og sådan noget, mens... Det her er den sidste video i dag. Hallo, Simon! Hvad? Jeg har lige fundet ud af, hvordan man bruger den anden hånd. Hvordan? Det er hvis der er noget, der skal bygges ovenpå. Det skal bygges væk. Men er det sådan? Hvorfor fanden gør jeg det der? Ovenpå ting. Man kun gøre det ovenpå ting. Ej, hvorfor fanden er det her? Men det er sådan der. Ja la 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 la. Ia o. La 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 la. Nej, se! Jeg har lige sat jord. Ikke undre dig over, hvorfor der er en hel masse råder.